ligeglad? Fuldstændig upåvirket. Det er helt rart at se de rene i forhold til dem inde i zoologisk have. Det ved jeg ikke. Skal jeg prøve at kigge ned på gulvet? Han skiller. Hvor er den ligeglad? Han skiller. Gør så, jeg kommer i gang. Ja, hun kører ind i den der, den er da fuldstændig ligeglad. Hvor laver kameraet? Du har lavet nok nummer for i dag, siger han til hende. Nej, jeg skal lige have et billede, inden kommer over mig. Og den derovre, den er bare Det var den sidste, den følger bare sådan med. Lad mig få et billede af giraffen. Ja. Så lige det videoen.